I dag tager vi fat på et seriøst produkt, der har skabt meget opsigt på det seneste, Epicooler. Før jeg viser jer dyrets indre, er jeg nødt til at tage et afgørende punkt op, som straks beroligede mig. Dette produkt leveres med en absolut solid pengene tilbage garanti. Det er ekstremt vigtigt. Det betyder, at I kan bestille enheden, teste den derhjemme, og hvis den ikke passer jer, sender I den bare tilbage. Det er præcis der, jeg ser den virkelige forskel mellem et seriøst mærke og de andre, i kvaliteten af kundeservice og pålideligheden af garantien. Epicooler har virkelig gjort alt rigtigt. Dertil kommer en enorm fordel, man køber her direkte hos producenten. Det betyder, at vi springer alle de dyre mellemled over. Resultatet, man sparer rigtige penge og har direkte kontakt med de folk, der faktisk bygger maskinen. Det er i bund og grund direkte salg anvendt på tech-produkter. Forresten, hvis I vil tjekke det selv, har jeg lagt det officielle producentlink i beskrivelsen med det aktuelle promotilbud. Vær forsigtig, hvis I bestiller andre steder. Producenten dækker kun eftersalgsservice og returgarantien for bestillinger foretaget via deres officielle hjemmeside, ikke via forhandlere. Okay, lad os komme til sagen. Jeg åbnede kabinettet for at forstå, hvordan denne enhed formår at køle så effektivt uden at være en enorm, kompliceret installation. Det, der straks springer i øjnene, når man ser på de interne komponenter, er luftstrømsteknikken. Vi har ikke at gøre med en simpel blæser, der bare cirkulerer varm luft. Jeg kunne observere et ret sofistikeret flertrinskølesystem. Konkret finder man indeni en motor optimeret til stilhed. Jeg kontrollerede lejerne og lydisolationen omkring motorblokken. Det er konstrueret til at køre uden de irriterende vibrationer, man ofte finder i billige modeller. Det forklarer også den visstigende stille drift, alle taler om. Derefter undersøgte jeg varmevekslerkredsløbet. Systemet bruger avanceret fordampningsteknologi, koblet med en retningsbestemt luftstrøm. Når man fjerner bagpanelet, får man adgang til tanken og filtreringssystemet. Det er ikke bare en vandbeholder, men et udvekslingsmodul, der kan sænke temperaturen på den udgående luft betydeligt. Teknisk set er enheden kalibreret til at gå ned til 16 grader i kølingstilstand, hvilket er virkelig imponerende for et så kompakt og mobilt format. Det, der også er fascinerende, er elektronikken. Jeg tog et kig på styrekortet, alt rent, pænt loddet, og det styrer energiforbruget intelligent. Vi taler om ultralav forbrug sammenlignet med et klassisk vægmonteret klimaanlæg. Et andet teknisk punkt bekræftet under demonteringen, alsidigheden. Jeg bemærkede, at varmemodulet er integreret i det samme luftstrømskredsløb. Keramikvarmeelementer er placeret, så de drager fordel af den samme kraftfulde ventilation, hvilket gør det muligt at varme op til 22 grader om vinteren. Det er et smart pakket alt i et system. Ingen komplicerede udstødningsrør at hænge ud af vinduet. Alt sker internt takket være den autonome termodynamiske styring. Ærligt talt, efter at have set byggekvaliteten og komponenterne, forstår man bedre, hvorfor de er så sikre på deres garanti. Det er materiale designet til holdbarhed og nemt at vedligeholde. Filtrene er tilgængelige på 2 sekunder, og frem for alt klarer den jobbet uden nogen kompleks installation. Så hvis I leder efter en teknisk valideret løsning og vil drage fordel af dette geniale system uden at tage nogen risiko, glem ikke, at det specielle link er lige her nedenfor i beskrivelsen. Det er et eksklusivt tilbud, I ikke finder andre steder. Grib chancen, før lageret er tomt, især nu hvor sommeren er lige om hjørnet.